Hej og velkommen til min video nummer 3 her på kanalen, hvor jeg fortæller om min vej frem mod at blive biavler. Og i den her video, der vil jeg fortælle lidt om de familiemedlemmer, som der er i en bifamilie. Og jeg vil komme ind på de 3 vigtigste familiemedlemmer, og det er jo dronningen, og det er dronen, og det er arbejderpigerne. Så den første familiemedlem i bifamilien, vi kommer ind på, det er dronningen. Og dronningen, hun er ret vigtigt, fordi at, hun er en hunbi, og hun er frugtbar, så det vil sige, det er hende, der ligesom lægger grundstammen til bifamilien. Og det der er med hende også, som er ret vigtigt, det er, at hun udskiller sådan en signalstof, sådan nogle feromoner, som gør, at hun faktisk kan styre de andre bier i bifamilien. Så hun er ligesom den, der holder sammen på det hele. Og det, der er lidt vildt med den her dronning, nu sagde jeg, at hun var frugtbar, det er jo, hun lægger jo æg. Og det vilde, det består altså i, at hun lægger mellem 2.000 og 3.000 æg i døgnet. Det er ret mange. Okay, nummer 2, vi kommer ind på i bifamilien, det er dronen. Og dronen, det er den eneste slags bi, som er en hanbi. Og det er så ligesom den, der parer sig med dronningen. Det vilde så ved den, det er, at den faktisk dør, efter at den har parret sig med dronningen. Og de droner, som ikke har parret sig med dronningen endnu, når det bliver vinter, der er det lidt vilde med dem, det er faktisk, at de bliver skubbet ud af bifamilien. Simpelthen for at komme af med dem. De har ikke lige gjort deres arbejde godt nok. Og fik jeg sagt det, de stikker ikke. Og nummer 3 familiemedlem i bifamilien, der kommer ind på nu her, det er arbejderbierne. Det er faktisk dem, der er helt vildt mange af i en bifamilie, altså dem, der er flest af i bifamilien. Og det der er med dem, det er, at de er underudviklede hunder. Det vil sige, at de ikke lægger æg. Og de kan heller ikke, eller de kan stikke, det er faktisk den eneste af dem, der kan stikke, de andre stikker jo ikke. Så er deres opgave, det er faktisk mange faciliteter, de laver vildt mange forskellige opgaver, det vil sige, at der faktisk findes enormt mange undergrupper af de her arbejderbier. Dem kommer ind på en anden video, fordi det er faktisk ret omfattende. Men det jeg vil fokusere på nu her, det er, altså, at arbejderbierne, det er faktisk dem, som laver honningen. Så de samler nektar og pollen, og så laver de så den dejlige honning. Det er den ene af deres opgaver, den anden opgave, det er faktisk også at passe på dronningen. Så det var bare lige en ganske kort video om de her 3 familiemedlemmer i bifamilien, bare sådan ganske kort og helt kogt ned til basis. Der kommer nok en video senere med de enkelte grupper sådan mere udpenslet, men det er i hvert fald bare sådan en helt basis for os, som er ved at starte op som biavler. Og så har jeg bare sige tak, fordi I kiggede med på den her. Husk at like og subscribe dernede, og så ses vi i den næste video. Hej!